Velkommen til dette års talkshow med kaninerne fra Snokærgård. Hvad har I at sige? Bevæg jer. Hallo. Hallo. Nå, vi skal stille dem nogle spørgsmål. Ja. Hvordan er det at være kanin? Altså, vi regner med, at I svarer. Kom nu. Tag til kameraet. Dik, dik, dik. Ja. De er også kameraet, ligesom mig. Ja. Der kan heller ikke ud at være på en film. Det er fuldstændig meget. Køb bare en ny. Og nyt spørgsmål. Nyt spørgsmål. Hvordan er det rundt i sådan noget her lort til dagligt? Hvad er det muligt lækkert? Hvad synes I om det? Hvis I ryster, er det klamt. Og hvis I sidder helt stille her. Jamen, det er både begge dele her, så vi sidder helt stille og ryster samtidig. Nå, okay. Det kan jeg sgu ikke lov til. Hvis man har det ene øre op, betyder det ja. Og hvis man har alle ører op, betyder det også ja. Hvis man har begge ører nede, så betyder det nej. Du er meget negativ, hva'? Så bliver det lidt. Kom da, det er godt. Ja, det var vist det. Vi kan ikke få de der kaniner til at sige en skid.